Clinton har brugt 9.460.038 øre på pizza, mens hun er ved at prøve at blive præsident af Amerika 2016. Hillary, du kunne have brugt penge på velgørenheder, skoler eller hvad ved jeg. Ikke ret meget. Men nej, nej. Her findes ikke en bedre måde at sige: I skal stemme på mig, fordi jeg spiser pizza for 9 millioner kroner. You motherfucker. Hej alle sammen, og velkommen til Kendte Blogger med Lord the Christian. Jeg ved godt, at lyset ikke har været så godt i nogle af mine sidste videoer. Som den spade jeg er, så kommer jeg til at ødelægge den sidste lamp jeg havde. Men bare rolig, jeg har bestilt softboxe, som gerne skulle være snart. Nå, lad os få showet i gang. I dag har vi Olivia i studiet. Lærer YouTuber aldrig at skrue deres musik ned? Prøver I at dræbe mig? For det kan jeg sgu godt forstå. Det er faktisk ret godt musik egentlig. Hold kæft, jeg er random, mand. Fed cap, du har alligevel, Olivia. Alt slår min fjernvarme cap. Olivia skal lave en Snapchat Q&A i dag. Vil det ikke have været en bedre idé, hvis du havde spurgt om spørgsmålene, inden du skulle filme? Ellers skulle du jo ende i sådan en situation her. Ja, folk de er jo lidt travlt i dag. Det er måske bare mig, folk er lige glade med. Ja, Christian. Oh. Hvad er det bedste ved YouTube? Uventet spørgsmål til mig. Det ved jeg ikke lige. Penge? Altså, det er jo selvfølgelig... lad være med at kigge på dem på den måde, jeg er ved at tænke over et godt svar! Det er jo selvfølgelig at give jer et godt grin! Selvom I ikke griner med mig, men af mig. Olivia er ved at svare på et spørgsmål om, hvordan hun er blandt hendes fans. Jeg har min egen trofaste bodyguard, der beskytter mig mod fangirls. Han gør et godt stykke arbejde, lad jer ikke narre. Det er mega sjovt at se, ikke? Olivia, du skal ikke gøre grin af Jacob. Han er meget farlig. Vi hopper videre til Jens Forum. Hvem gider have interessante hobbyer? Jeg håber, I alle sammen nyder vejret. Jamen selvfølgelig gør vi det, Jens. Jeg har det som, jeg er syd på igen. Det kan godt være, det er uacceptabelt, at Jens dræber små valpe. Men at han dræber de søde små grise fra Angry Birds, det kan jeg simpelthen ikke abstrahere. Og nu har han tænkt sig at gå efter Minions. Okay, det er faktisk fint nok, de er pisseirriterende. Men Jens skal snakke om, hvad der gør os normalt i denne video. Hvad er normalt? Spørger du mig om det? Sorry, men seriøst, regner du med, at jeg kan svare til, hvordan man er normal? Ved du hvad, Janne, se på det ind i takter, fordi du har gjort min video langt sjovere nu, så tak for det. Han tror, jeg ved, hvordan man er normal. Hold nu kæft, mand. Vi hopper videre til Celine. Beep. Jeg bliver snart sur. Celine skal i dag snakke om løgne, vi alle har brugt. Ej, min mor siger nej. Sådan var det aldrig ved mig. Når jeg ringte til min ven, så fik jeg altid den her. Jamen, jeg har travlt. Jeg er mega træt i dag. Altså, hvis det er, du ikke kan lide mig, så sig det bare til mig. Jeg er sikker på, at vi kan ordne det her som voksne mænd. Har du andet, du gerne vil tilføje, Celine? Læs en historie på tavlen. Ja, min lærer, ikke også? Hvis man vågede at glemme sin lektier. Er du blind eller hvad? De står på tavlen! Jamen, lærer, er det ikke en dame, der er på tavlen? Åh, ja, det er det sgu da også. Hold da kæft, mand. Et sidespring, hvis den samme lærer også havde fundet ud af, at duksen ikke havde gjort rent i klasselokalet. Du gør bare rent om gulvet, så skal slikkes op. Okay. Det var alt, jeg havde for i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så vil jeg meget gerne tjekke outroen ud og beskrivelsen og udråbstegnet deroppe i toppen til højre. Tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Jeg lyder altid så gay, når jeg snakker. There is sex on the TV. Åh nej, er det en af de her videoer igen? Please, Christian, i videoen, kan du gå videre? Please! De der fjeser der.